Hey YouTube, det her er mig, mig, Hochi, Mark, faktisk Mark, og Andreas. Og Andreas, det er ikke så vigtigt, hans lille username er Red Dog, det synes jeg ikke om. Jamen det var fordi Mark, han skulle forløbe dem. Hochi, nej, ja, men jeg hed Hochi lang tid før, du kunne bare finde på noget før, jeg fandt på det. Jeg hedder Hodge, siden jeg var 10. Eller 11, 12. 11, må det være. Ja, 11, for jeg løb med. Ja. Så, nu vil jeg bruge sniper den her gang. Skal lige give dem nogle. Jeg vil stadig bruge min PP... Jeg vil stadig bruge min PP... PP90M1. Husk på det, Andreas. PP90M1 vil jeg bruge. Carbon. Jeg har lige... er du god med sniper i carbon? Jeg kan virkelig ikke finde ud af carbon. Jeg synes, den er lort. Så må jeg stemme for den. Lukum. Okay, for sniper. Jeg kan virkelig heller ikke finde ud af carbon. Ej! Der er sådan nogle steder op, hvor du er lidt dumt at lade, kan jeg se. Du kan ikke en granat, der var du så stod. Hvad? Jeg kan ikke en granat, jeg lade. Andreas, det er Mik. Hvad? Den fuckede bare lige, mener. What? Hvad? Det er Mik fuckede lige før. Nå, no. Sorry. Ja, det... Sorry, hvis Mik fuckede. Så Max, så siger den der. Jo. Den fuckede med dig rigtig hårdt. Så må vi høre, hvad Max siger. Beskyt mig, jeg planter os ved... Jeg ved sgu ikke, hvor du er. Du skal den ved ben. Jeg er den blå på dit kort. Protect B. Nå. Jeg kan da så meget godt lide A. A? Ej, jeg synes det er bedre at beskytte B. Den er lidt nemmere. Hey, det er meget bedre bogstav. Ja, yeah, det er også en god klasse. Der var lige tre der. Bag dig, Mark. Hachi. Ej, ja. Jeg troede bare, det var fordi, der stod og sent foran mig, så jeg vidste bare ikke, hvem jeg helt skulle tage. Se, B'en er meget nemmere at beskytte, det synes jeg. Nej! Nej, hvor er det fail. Der sidder sådan en sniper der, med ACOG side. Jeg tror faktisk, det var ham, der var på vores hold før. Han bruger nemlig også... han bruger i hvert fald det samme våben. Nej, hvad fanden laver jeg? Du ved godt, jeg tror den der UFG, det er en klan, og ikke et team. har du hørt den her video, der, hvor jeg sagde, at det var et team, i stedet for klan? Det giver lidt sig selv. Det var fuck, det var retarderet, det var. Selvfølgelig er det et team, snakker om. Hvad? Jeg tænker, så fanden snakker du om team? Jeg har skrevet det der nede i beskrivelsen, der hvor jeg tror, jeg er døde. Jeg har skrevet det der i beskrivelsen. Hvor sidder han med sniperen? Der. Har du set ham? Kom lige. Han er ham. Ham der nakker jeg også lige. Går vi lige ind. Oh. Det gør du så, blander, så beskytter jeg dig. Jeg beskytter. Hvorfor siger jeg hele tiden planter? Ja, diffuser hedder det. Hvor kommer de? De kommer UA. UA kommer nu. De kommer UA hele tiden. Bare kast... har du mine eller noget? Nej, det har du ikke endnu. Nej. Jamen, det er godt, Mark. Du har... Det er godt, du ved sådan noget rigtigt. Hvad for noget? Det er godt, at der er nogen lige begyndt, Mark, også. ja. Men jeg synes alligevel, det er utroligt nok. Jeg alligevel har... Du var så lige, fordi du var fyrst af bumpen, du lige har en bedre skor mig. Okay. Så det er flere kilden af. Jamen jeg er mere holdspiller end du er. Oh my god, kast en granat af. Jeg har ikke granat på mig. Sønd for dig. For jeg så, ui, hvor jeg du synes det er sønd for dig. Nå, okay, så er det så alle sammen det ud. Hvad? Hvor er jeg lige til at kaste en granat ind? Røg du ud? Ja. Røg du ud af banen? Hvad? Du røg da ikke ud af banen, gjorde du? Nej. Hvad så? De var løbet ud, dengang jeg stikker min granat nå, ind. Nå, okay. Jeg synes bare, jeg røg lige ud af banen, så tænker jeg... Fattet. Andreas, nu skal du blive sejr på mig. Det går faktisk rigtig ondt. Hey, hvem leger nu? Jeg synes simpelthen bare, du var så ondt mod mig lige nu. Nogle gange kan man virkelig tænke, hvad fanden er det for en jern nu? Jeg tror også, der er nogle mennesker, der ser det her, der bare tænker, er han helt normal, ham der?
Og jeg har svaret til jer. Du skal ikke lov til at plante den bombe, det synes jeg ikke lige, du skulle. Nej, du må godt defuse den for mig. Ah, nej, dør. Åh, oh, jeg tror ikke mig. Du er tre. Du er ikke mig. Åh, oh, lidt en idiot. Er det ikke noget med, hvis du lever game, ikke? Andreas. Ja, så. Og så står din mand stadig tilbage. Det kan godt være, det ved jeg ikke. Jeg kan nemlig ikke helt huske det. Det gør den ikke på PlayStation, det føler. Jo, det mener jeg, så gør den ikke. Nej. Nå, så gør den nok heller ikke her i. Jeg elsker at dræbe FK-mennesker, det er sjovt. FK-mennesker? Ja. Det er sådan noget, jeg har fjernet noget knap der, så jeg bare sætter mig ned almindeligt. Jeg planter. Nej, jeg defuser. Jeg defuser. Nu sagde jeg det rigtigt. Det er smart. Jeg defuser. Jeg protecter dig. Hvor mange gange har jeg ikke lige defused bomben? Oh my god, så kommer der sådan en klam ting der nok også. Ja, jeg tror, hvad det hedder... Kan du ikke mig? Nøj, vent. Nå, jeg vidste den vej. Ups. Flyt! Nå, det var ikke dig, Andreas. Jeg troede, det var dig. Hvad er der nu? Rimelig nederen. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det, jeg har kæmpe på? Jeg har jo kæmpe på dem. Nu kan jeg bare gå ind og rage med dem. Det gør jeg. Hvad laver jeg? Hvorfor er jeg det her sådan noget? Oh my god, man. Minusscore. Hvad er jeg? Lidt jeg her også. Hey, jeg har plusscore. Du har sgu da ikke plusscore. Nej, jeg sgu da. Du har en 10-17. Nå. 10-18. Fuck. Jeg kom til at se. Kæmpe, hvad jeg lyder bare noobet lige nu. Oh my god, man. Død igen, man. Ej, jeg fik lige serverlag. Jeg hader serverlag. Det er simpelthen så pissigt. Redder dit liv, Mark, der. Jeg starter bare med at tæppe dem, når vi starter igen. I næste runde der. Det var godt nok lidt epic, jeg græmte ham. Ivor, ja, du synes, det er synd for mig. Vent lige, når de ikke kommer derfra, så kommer de bagfra. Der er også jo V-Mark. Har du? Det har vi alle. Nej, jamen, jeg tror, var det dig, der aktiverede den? 5 kills, nej, jeg fik et 5 kills træk. Kom igen, Marius. Fik du 5 kills? Hey, hvad ligger din killstreak ind på? Hvad ligger din killstreak på? Det ved jeg ikke. Min ligger på 9 eller 10. Så jeg har en 21, du har en 12-19. Nå, det er dig, Mark. Hva? Det er dig. Ja, jeg laver last kill, jeg tror faktisk, jeg dør. Men, jamen, jeg har også plantet bomben, eller jeg har også defuse bomben end der. Jeg er mere en teamplayer. Nu starter jeg bare med at tæppe bomben. Kan du huske, hvor de starter henne? Det kan jeg ikke huske. De starter nok dernede af. Der. Bare så dør han ikke. Jeg starter bare med at tæppe bum. Du ved godt hvad tæppe bum det er, ikke? Triple kill igen. Og hvorfor er det triple kill? Det plejer faktisk heller ikke på. Jeg plejer at få det omkring 2 eller 1. Du har fået det 2 gange, træk 2 baner. Ja, det har jeg. Rimelig klemt. Ej, det er nice. Nej, gå nu væk. Jeg skal ikke have minuscore. Det sker bare ikke. Og overplante. Jeg planter. Der er ingen, der beskytter mig. Nej, nu døde jeg. Dig. Åh, den der ting der, den er vildt nede. Den er vildt på dig, og kæft, den er retarderet. Ja. Han er da virkelig retarderet, ham der med Reaper. Jeg løber sådan direkte frem mod ham, ikke? Ja. Den der røde stråler, den er lige på mig. Og han vælger at lade være med at skyde mig. Ah, dø. Så, nu har jeg Mersens. Så er der jo. Den der airdrop eller sådan noget.